Ja, hi og velkommen til en ny. Hej og velkommen til en ny YouTube-video. Der har en kameramand med, men hun gider ikke lige at vise sig. Hun må ikke, men i dag skal vi spille lidt basket. Ja, hun kommer til at filme. For i dag. Husk at subscribe og give et like. Hvis den har fået over 5 likes, så laver jeg endnu en video af dem her. Sluk.